hvordan man går ind på fejlfindingsprogram her på Valtra-motoren. Testrum. Du går ind på EDT Lite. Du går også ind på bruger i computer, EDT hedder bruger på Valtra. Der går ned ad Valtra, den er her. Og så går du ind på Valtra-motoren, den hedder AC15,32. Så trykker du vælg hernede. Og så hedder 163V. Så trykker du vælg. Og lige til højde for, at den er lidt sløv, den computer her, så sgu ikke sige. Det var bare, vi skal tænde på det. Klar tænding. Okay. Der er ingen autostyring. Ingen autostyring. Yes. Det er bare valg forbindelse videre. Det er så lidt træls det her. Det tager lige 100 år. Så kommer man ind på det her. Det er lidt noget pis der, så hvis du trykker OK, så trykker du OK igen. Det er lidt noget sjovt, så hvis du lukker, og så trykker OK igen, så kommer med det her. Det er mega mærkeligt, men sådan er det. Så siger du ja. Og så tager du den øverste her. Så er der ja. Og så kommer du så ind, så tjekker den lige alle CAN-bus-signaler. Og der er masser af styrenheder, der ikke duer. Så det er også derfor, at... Det er dem, der er røde her, det er dem, der faktisk ikke duer lige nu. Ja. Og det er, eller den har forbindelse til, så går du under, så kan du gå under fejlkode heroppe. Nej, jeg klipper bare lidt ud der. Jeg ved ikke. Det er også lige meget. Jeg bare spole i videoen der. Det tager 100 år. Jeg har også bare trykt på pause. Så er vi så inde her. Og så alle, det er på alle motorer, så de CAN-signaler, det er fordi den er taget ud af en traktor, så man kan ikke regne med de der CAN-signaler. Så kan man så gå under funktion her. Så gå under motorfejlfinding. Og så kan du simpelthen gå ned her. Og så kan du vælge din SR-proces. Så får du alt det med din SR her. Dugpunkt og hvor meget den indsprøjter, NOx-temperatur, det hele. Din NOx og sensor og det hele. Så gå under her, så kan du se motorstatus. Og så kan du så gå under her, så kan du tage fejlfindingstest. Og så kan du så test af cylinderafbrydelse, kompressionstest, og så test af SR-dosering, test af tryk og akkuatortest og sådan noget. Rail-tryk og så. Og der står inde under hver test, hvordan man udfører det. Så